Godt komme ind i top 3 med det her show. Tror jeg godt. Hey! Hej! Hej, jeg hedder Simon, og jeg startede dagen i går med at lave en kæmpe fejl. Fordi jeg snakker med ham, vores leder, Bo, og så kom jeg hen til ham og siger, hvad så, Bo? Hvad så? Går det? Hvad så? Hvordan er det at være spejder? Det skulle jeg ikke have sagt. Kigger han bare på mig. Vi er ikke spejder, vel? Vi er FDF'er! Vi er kristne! Okay. Prøv at... Så kan jeg godt se, at der var det jo bare dumt af mig at sammenligne dem med de her nørdede almindelige spejdere, nu hvor de her bibelschissel kørende for dem til... Nu har jeg tænkt på, kan jeg vide, om FDF'er kører korstog på almindelige spejdergrupper? Så de prøver at lige få sætte sådan en nørdet FDF-type i en anden spejdergruppe, og så prøve at få dem til at infiltrere det ved hele tiden at snakke om religion. Så den almindelige kunne sige, nå, det er sgu meget fedt at være det her spejderværk. Jeg elsker bare at lege med træ og natur og sådan noget. Det er fedt at sidde og arbejde med sådan. Jesus, han var jo snedker. Ja. Men nu kan jeg lige fortælle, vi sluttede dagen af i går med at være FDF'er. Vores store prøve var, at vi skulle på kapsejlads med sådan nogle unger. Og så begynder vi at sejle ud, og vi er jo bare talentløse til at bygge den her fucking flåde. Så vi er 30 meter ude, og jeg sidder forrest, hvor jeg får overbalance. Og så bare klasker ned i det her vand, men jeg tager heldigvis af med mit ansigt, så det er ikke så slemt. Og så klasker jeg ned og sluger nok 3 liter af det her saltvand, og kommer op sådan helt... Og jeg gylper saltvand op, og der er sådan en krampe i mit venstre ben af den her kulde. Jeg går i panik, og så tager jeg sådan nogle hundetag hen mod den her solidt byggede FDF-raft, hvor der sidder sådan 10-årige piger bare... Og så kommer jeg bare hen mod dem med hundetag. Og tager fat på siden, og så sådan en 10-årig pige kigger op på en. Og endelig, se. Og hvad gør den her 10-årige kristne pige så? Hun begynder at slå mig i hovedet med hendes åre. Du skal ikke få Fordi som hun har lært i Bibelen, vær en barmhjertig samaritaner, med mindre popdrengen prøver at stjæle dine mærker. Ja. Det var alt, jeg havde til den her gang. Det var super fedt. Tak skal I have.